getting nowhere. 'Cause I'm walking on the streets of illusion. Hvad siger du så? Hvad siger du så til hvad? Kanon, ikke? Skal hænge lige der. Sådan. Ja. Nå, hvordan er det lidt hjemmefra? Det er så godt nok hårdt. Men jeg tror ikke, det er nok det der nu. Det er skønt, men jeg synes også, vi skal tage at blive færdige. Fuldstændig blåstet. Hvor mange er der? Ja, vi skal have ryddet op herinde, og skabet skal samles, og badeværelset skal gøres rent, og køkkenet skal vi da også have på noget andet ved. Kan du ikke bare gøre det? Ja. Så dog, hvad fanden skal jeg bruge det til? Slap dog af, men du har totalt rengøringsmand. Sig mig da fuldstændig hjernedød. Du sagde da... Du kan sgu da... Du sagde... Jeg skal sgu ikke have nogen børn nu. Du sagde da, at du gerne... Hvad fanden tænker du på, mand? Du sagde, at du gerne ville have et lille fodboldhold. Det sagde du der forleden. Hold kæft, hvor er du langt ude, mand. Hvad fanden tænker du på? Jeg skal sgu fandme nok stå med eget liv, mand. Du tænker dig fandme at tro på dig selv. Se nu der. Dårlig, mand. Ja, det er Dorte. Nå, hej, det er Janni. Lars hjemme. Nej, hvorfor? Kan jeg ikke lige komme over? Det er altså ikke... Nej, men prøv at høre, jeg har noget meget vigtigt, jeg skal fortælle dig. Om hvad? Om Lars, okay? Jeg kommer lige over, ikke? Er det det, hun ikke kan acceptere? Det er fordi, jeg træner for meget. Jeg kan bare stoppe med at træne sig. Jannik. Gider du ikke godt at sige til Dorte? Jeg vil gøre alt i verden for at få hende tilbage igen. Fuck. An eternal loser, a petrified wannabe. I'll never have that happening to me.